Hvem er det? Hvem er det? Du skulle bare stille stolene midt i det hele. Nu smadrer du hele min opstilling. Jeg er klar, hvor lang tid jeg bruger på at stille de stole op. Ja, men de skulle sgu da ikke stille stole foran døren. Nej, de stod præcis, som de skulle. Så havde jeg ikke normalt derovre. Så. Den der dør er grim. Ja, det er den der. Døren knækker. Du skal ind jo, du skal jo ind. Nå, jeg skal sgu også ind. Kan du ikke komme ind i vinduet? Jeg kan ikke holde det! Lad være! Der stod to arbejdere derude, der grinede af mig. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en Snapchat Q&A igen. Vi laver en Snapchat Q&A, og I har faktisk allerede stillet en hel masse spørgsmål. Hvis du kunne tænke dig at være med i den næste Snapchat Q&A, så er mig og Oscar på Snapchat lige hernede. Det står også i beskrivelsen, så ja, så kan I komme med i den næste video. Og I kan selvfølgelig også finde navne og links til vores Facebook og til vores Instagram nede i beskrivelsen. Jamen altså, hvem der har bukserne på i vores bruderskab, som man siger, det må jo nok være mig, kan man sige, fordi altså... Det er jo rent faktisk, altså... Jeg har jo bukser på, faktisk. Så. Og altså, man kan sige, jeg har ikke bukser på lige nu, kan man sige. Nej, du har jo ikke. Men jeg kan jo godt tage bukser på et tidspunkt. Ja, jamen, så kan man skiftes lidt, ikke? Så skifter man lidt til at have bukserne på, bukserne på, så jeg har ikke bukserne på, så jeg har bukserne på, så han ikke bukserne på. Altså, præcis. Det skifter meget. Er det ikke mega stramt, ikke at have nogle kæreste, når jeg slækker? Yes, om det er mega stramt ikke at have en kæreste, når vi er så lækre. For først og fremmest så tusind tak, det er vi glade for, at du synes. Jamen det var da altid noget. Så tager vi det som en positiv ting. Nej. Altså, nej. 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 Det fungerer egentlig meget godt. Man kan godt lave tapas altså og sådan noget uden kæreste, jo. Hvad der er det bedste ved at møde vores fans? Og det er simpelthen faktisk, jeg tror du tænker så som mig. Jeg vil næsten mene, at vi har nogle af de bedste fans i verden. Vores fans, de er specielle. Vores fans, de er ikke ligesom alle mulige andres fans. Nej, der er ikke særlig mange af dem derude. Men når de er der, så kan man se dem. Ja, præcis. Okay, hvis vi var en pige, hvad skulle vi så hedde? Og der tænker jeg, det oplagte navn til Oscar her, ikke? Det er jo fandme... Det er jo Gertrud. Ja. Oscar Gertrud, det minder lidt om hinanden. Jo, men det er tæt på, ikke? Ja. Oscar Gertrud, det rimer lidt. Det rimer også. Jo, Oscar Gertrud. Hvad er jeres yndlingsting på McDonald's? What? Jeg kunne godt lide den der lyd, hun lavede sidst. Hvad fanden sagde hun? Det er de andre, der gjorde i folkeskolen. Kan du spille det, når jeg kommer løbende? Ja. Ej, hvad er vores yndlingsting på McDonald's? Vores yndlingsting, jeg ved ikke, jeg har ikke rigtig prøvet så meget, fordi jeg går ikke så tit på McDonald's, og så køber jeg bare en cheeseburger, men... Ja, ikke også? Men det var nok være en... Altså, de der Big Tasty Bacon menu og sådan nogle ting. Chicken salsa. Chicken salsa er fandme også god, man. Den er fucking god. Ja. Det er min yndlingsting. Altså brændert som i du har drukket dig fuld og gjort noget mærkeligt. Okay, det må sgu nok være. Den topper ligesom det hele. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har lavet noget, der var så slemt før. Men jeg blev drukket fuld i noget rosé. Og så blev jeg kørt hjem i en indkøbsvogn. Så fuck, hvor fedt. Ja. Det er bare lidt. Det er fucking sindssygt. Ej, jeg har haft mange brændere, som har været rigtig dumme. Det var, jeg drak mig mega fuld til vores søsters 18 år sammen med hendes veninder. Og så står jeg ude i hækken og tisser. Det var pisse mørkt, og jeg står og tisser. Og så havde jeg bælte og sådan noget, der pisse. Jeg kunne ikke formulere med det, fordi jeg var pisse fuld og sådan noget. Så kom jeg til at lægge mig for meget bagover, og så faldt jeg bare ned sådan helt. Og jeg kan bare huske, at jeg tænkte, nå okay. Og så knalder jeg hovedet ned i sådan en sten, sådan. Og så ligger jeg der sådan lidt og kigger op på stjernerne, og bare tænker, fuck, sindssygt. Om vi kan lide den nye Snapchat-opdatering. Jeg synes faktisk, at det er noget værre at rode, fordi herinde på story, der kan jeg jo ikke se, ja, du kan se alle mulige, du ikke følger mere. Det er sådan helt vildt underligt. Jeg forstår det ikke. Ja. Og så også de der billeder ude i siden, at folk, de synes, jeg fylder for meget. Der blev spurgt om, hvad var den mest ubehagelige oplevelse, vi har haft med vores fans. Det er sådan lidt mærkeligt, når folk følger efter en i længere tid. Ja, og det må nok være det. Altså, der vi har faktisk oplevet nogle gange,
hvor folk er måske fuldt efter os i sådan 10 minutter eller sådan et eller andet. Ja, længere tid måske. Vi gik ind i Rosgårdscenter, men simpelthen ind i Odense. Så går det de samme to piger. Det var ikke, altså når det er sådan to mindre piger, så er det ikke så skræmmende vel, men stadigvæk lidt creepy, når man sådan bliver holdt øje med hele tiden. Det kan man blive sådan lidt. Det må jeg godt lade være med. Kom hen til os i stedet for. Sig hej. Sig hej. Få krammer. Og så chiller vi bare jo. Ja, ja, så kan vi gå sammen jo. Så kan vi gå og hygge lidt sammen og kigge på noget tøj eller noget makeup eller et eller andet, hvis det er det, man skulle bruge. Ja. Om vi fulgte meget med i skolen? I 7. klasse. Der blev vi lige startet på en ny skole, faktisk. Ja, vi startede. I 7. klasse startede vi på en ny skole. Ja, man prøvede jo at koncentrere sig så godt, man kunne, men altså, det var sgu svært. Kender du det? Yes! Har I set vores banner? Ej, hvor er det fedt. De har set vores banner, mand. De hænger rundt i Odense, mand. Hvor er det fedt. Det er John. Det er John! Men hvad er det mest akavede øjeblik? Man er sådan lidt. Jeg tror, at de tidspunkter, hvor der har været mest akavet, det er, hvor at folk de har været hen og siger hej, og sådan, hvad så, ser I med? Og sådan, ja, det gør de. Og så man sådan, man ved ikke rigtigt, om de kunne tænke sig et billede. Man går bare oftest ud fra, at de godt kunne tænke sig et billede. Og så er det altid sådan, man kunne I tænke jer et billede, spørger man så. Hvis de så ikke vil have det, så. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Hvem fuck var det? Hold nu kæft, mand. Fuck nu kæft. Hold nu kæft. Hvem var det? Det var ikke noget. Prøv at høre, det var fucking ikke noget, mand. Det var, hun havde skrevet til mig, jeg skulle åbne snappen, fordi det ville blive akavet. Hvad er du gang i? Hallo? Det er jo en joke. Altså, det er en joke. Hold nu kæft, det er en joke. Det er en fucking joke. Nå, men har du kæft? Ja. Prøv at høre, jeg tror vi slår videoen af her. Tusind tak for alle de spørgsmål, vi har sendt. Tusind tak for det. Husk at følge os på Snapchat, Instagram og alt det der. Og så like videoen, hvis du kunne lide den. Ja, og så husk at abonnere på kanalen, og så tryk på den lille klokke ved siden af. Det vil betyde rigtig meget for os. Yes, tusind tak fordi I så med. Vi ses bare i næste video. Hej.